Malene Hermod og har arbejdet sammen med Sascha, og har kun godt at sige præsentabelt og venlig menneske. Mit navn er Kasper, og jeg er ved Betoning. Her de sidste, for 2 måneder siden, har jeg haft fornøjelse af at arbejde sammen med Sascha. Og vi har arbejdet sammen i cirka 2-3 måneder i al den tid, han var her. Og som person, der er Sascha helt fantastisk menneske. Han er altid fin og altid glad. Altid imødekommende. Allerede første dag, jeg mødte Sascha, der snakkede vi rigtig fint sammen. Der var ikke noget der. Og som person bare generelt udenfor arbejde, så er Sascha en kanon person. Han er altid glad, og jeg har aldrig sådan oplevet Sascha sur, eller han er blevet sur over noget. Derudover så er Sascha også rigtig god til kunderne. Han forstår at snakke med dem, og forstår at komme rigtig ind på kunderne, og kan se de forskellige kundetyper. Jeg hedder Nette, og jeg er ansat på Volvo. Jeg har arbejdet sammen med Sascha i et par år. Og han er en rigtig flink og rar ung mand, og meget tjenestvillig, og gør sit arbejde til fulde tilfredshed. Han er altid glad og smilende, og en rigtig rar fyr. Hej, jeg hedder Kitte Brun, og jeg har været utrolig glad for at arbejde sammen med Sascha. Jeg synes, at han er omhyggelig og pålidelig og 100% troværdig. Mit navn er Jesper. Jeg har arbejdet sammen med Sascha i et par år efterhånden. Eller har arbejdet. Han står for, at han er yderst sympatisk kollega. Meget solidarisk med sine kolleger og forstår en hentydning og er flink til at tage arbejde. Og i hvert fald ud fra mit synspunkt at bedømme, så tror jeg, at han kan godt finde ud af at lave noget, når han endelig er her. Så jeg har kun stor ros til Sascha som tidligere kollega. Yderst behagelige mennesker jeg er sammen med. Så andet kan jeg ikke sige om ham.